Velkommen tilbage. Så er vi i november. Det er tirsdag den 7. november. Jeg ville egentlig have vlogget hele november her, men vi har voldsomt. Vi har virkelig travlt. Vi sluttede oktober 46% højere på omsætning end oktober sidste år, hvilket er vanvittigt, for oktober sidste år var god for os. November indtil videre ligger vi 22% over sidste år, tjener gode penge. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med shoppen, men det stikker fuldstændig af for os. Så man kan se, så er der flere, det også er sket for. Så det er fantastisk. Det er nogle lange dage. Jeg tror fra mandag sidste uge til og med torsdag, der så jeg måske Albert i 1,5 time, så jeg har lidt dårlig samvittighed over det. Men vi henter det i weekenden, så er vi ekstra meget sammen der. Drengene har været i gang med at rydde op hernede. Bum. Hvis man kan huske, hvordan der så ud her, så alt det her pap plus meget mere pap, det så simpelthen smidt ud over det hele her. Det er blevet ryddet op, og så kommer der plukkasser på her. Vi får 10 paller i dag fra Eldorado. Jeg tror sammenlagt den sidste uge, kun til Black Friday og til vores Black Friday live shopping, der har vi fået 26 paller fra dem, så det er altså en kæmpe levering. Jeg vil lige hurtigt vise rummet herinde med vores. Det er jo alt det, vi har købt ind til live shopping. Ja. Der er blevet fyldt godt op herinde. Vi har fået en masse foder hjem. Vi har fået en ny variant, den er herovre. Det er sådan en juleret. Det var meget stærkt med, vi var solgt alle sammen. Vi har fået en ny kollega. Jonas, han startede i tirsdags, og han giver den gas. Og man kan godt mærke, det smitter lidt af på alle de andre, når han giver så meget gas. Det er pisse fedt. Vi ses. Så kom der levering. Første levering her. Det er noget pap emballage til Black Friday. Og så sådan noget her. Og det er vores nye kollega. Han er stadig ikke færdig med at læse af, kan jeg se. Så blev det onsdag den 8. november. Jonas er i fuld gang med at pakke over. Vi har lige fået bekræftet, at vores... Hold op, det larmer her. Vi har lige fået bekræftet, at vores hundetrimmer kommer til tiden. Heldigvis, nogle af dem. Og vi har fået fragtprisen. Fragtprisen bliver over 100.000 kroner for at få trimmerne hjem til tiden. Så dyr løsning, men vi er nødt til det. Jeg er mødt ind klokken lidt over 4 i dag, og jeg har møde i banken klokken 9:30, og så skal jeg til Tyskland klokken 4:30 og hente noget dernede i aften. Så lang dag, varerne er stadigvæk. Viste jeg herinde i går, det tror jeg gjorde. Vi er i fuld gang med planlægningen, og det er jo som sagt den 19.11. at vi holder en kæmpe Black Friday live shopping. Det bliver super spændende, og vi regner med at slå alle rekorder. Jeg tror, vi er 56% over sidste år eller sådan noget lige nu. Så der er godt tryk på. Vi ses. Godmorgen. Klokken er 04:18. Og vi er meget presset over, på at være helt ærlig. Og jeg kan mærke, at min krop snart ikke kan klare flere arbejdstimer. Lige på grænsen til, at det er for meget nok. Nogen vil nok sige, at det var for meget. Vi får en 40-fods container på fredag simpelthen. Men problemet er, at vi er overhovedet ikke færdige med at sætte varer på plads hernede med dem, vi har fået til det lager her. Det er lige presset nok herop til Black Week. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg har lavet den sidste check-in. Jeg aner ikke, hvad dag det er i dag. Jeg var også over lørdag og søndag. Det er op ad bakke, som altid, så når vi det. Jeg tænker, jeg stopper den her video til lige før vi starter Black Week. Så cutter den lige op i 2 videoer. Så kan jeg godt tage hele det her klip med, og lige se den lidt mere negative side ved at drive forretning, i hvert fald lige nu. Lige nu synes jeg, det ville være meget fedt at have et arbejde, hvor jeg bare kunne møde ind klokken 7 og så hjem klokken 4, og så havde man fri. Men det har jeg ikke. Forstår mig ret, jeg vil ikke bytte det for noget i hele verden det her, men det er lidt hårdt lige nu. Vi klarer det, nu skal det ikke lyde som jeg sidder her og whiner, det er bare lige for, at man lige får sådan lidt, man nok ser lidt negativt ved at drive forretning. Men jeg er i fuld gang med at arbejde, så jeg fortsætter. Og så aner jeg ikke, hvornår det næste update det kommer. Vi starter Black Week på søndag kl. 19:00. Og nu klippede min klippemand det ud sidst, men mit mål for søndag det er 1 million kroner på en dag. Det vil jeg super gerne nå. Det er den sidste, jeg lige mangler for ticket af, så har jeg nået 100 kroner på en dag, 1000 kroner, 10.000, 100.000, og så mangler jeg lige 1 million, og så går det nok lige noget tid, inden vi når 10 millioner, men det kommer også til at ske. Jeg fortsætter med at arbejde, og så tjekker jeg ind, når jeg tjekker ind. I hvert fald på fredag, når containeren kommer. Jeg glemte at sige, at en af de tegn, som jeg har på, at jeg arbejder for meget, det er, at de sidste 2 nætter, eller 2 morgener, har jeg sovet igennem min alarm.
Mandag vågnede jeg klokken 5 og troede, jeg havde slukket min alarm. Jeg kan ikke snakke. Min alarm i søvne, og det samme skete tirsdag. Der vågnede jeg 4:15. Og Marie siger, at hun har hørt min alarm, så den har ringet, så jeg har selv slukket den. Jeg har ikke barberet mig i halvanden uge. Sover helvede til. Så der er mange tegn, så det bliver godt lige at komme på den anden side af november her, så måske kan slappe lidt af i midten af december. Så blev det søndag den 19.11. Det er i aften, at vi skyder vores Black Week i gang med en kæmpe live shopping. Jeg har været her siden tidlig morges og finde en masse produkter frem. Jeg kommer til at være her indtil i aften, og så kommer Maria herop, og hun er tilbage efter 3 måneder. Det har taget noget tid at finde alt det her frem, men jeg tror, vi når at blive klar. Vi har fået sat alle varerne på plads. Vi satte den sidste på plads fredag eftermiddag, så det var lige på et hængende hår. Og den container, der skulle komme, den skulle være kommet i fredags. Den kom så ikke i fredags, så det når vi ikke at få med til Black Friday. Super irriterende. Den kommer først på onsdag, så den kommer under Black Week. Der skal vi simpelthen lige tømme en 40-fods container. Jeg tror, at jeg tjekker ind inden i aften, inden vi går live, og så tænker jeg, at der kommer en part 2, som bliver efter vores Black Week. Vi ses. 15 minutter, så går vi live og skyder vores Black Week i gang. Not gonna lie, jeg er lige blevet færdig med 15 minutter igen, så det har været lidt for presset. Så jeg er sådan lige en smule stresset. Men vi nåede det. Marie er klar. Albert er klar. Så håber vi bare, at vi så nogle rekorder. Vi ses på næste vlog. Det bliver den sidste, den her. Næste vlog, det bliver jo, hvor godt det gik. Der blev skrevet ja tak til 730.000 kroner på lige under 2 timer. Vi løb tør for strøm, så vi måtte købe på den telefon. Det var lidt træls, så vi mistede lige en 300-400 seere. Vanvittigt. Jeg kan se, der er allerede solgt for 500.000, der er konverteret ind med shoppen. Så alt i alt en succesfuld live shopping, og nu kommer vi til at bank derudad her til Black Week. Vi har nattehold på, der er i gang med at pakke nu, og så møder jeg ind i morgen klokken 3 eller sådan noget, tror jeg. Nu skal jeg fordi man sove. Så fedt. Det er onsdag, og vi har travlt. Jeg har mødt ind klokken 4 i dag. Hjælper til på lageret. Hver dag vi møder ind, så er der cirka 1000 ordre, vi skal pakke. Og når vi så møder ind igen dagen efter, så er der cirka 1000 igen. Og det er nogle vanvittige pluklister. Prøv at se den her, hvis jeg kan fange det på skærmen her. Jeg har plukket 160 ud af 249 pluk, hvis man kan fange det der. Og vognen ser allerede sådan her ud, så vi bruger næsten mere tid lige nu på at finde plads på vognen, end vi gør på at plukke. Jeg tror, vi er igennem live shopping i dag. Der får vi det sidste live shopping sådan afsted. Der er lidt længere leveringstid, men det må sgu være forventeligt, når man kører så meget igennem. Det endte med 750.000 kroner på lige under 2 timer, vi var live. Vi er rundt 1 million kroner i konverteret omsætning på under 48 timer. Det er mange timer, og vi har plukkerhold på. Jeg starter ind her klokken 4, og den sidste går hjem klokken 22 i aften. Så vi pakker simpelthen alt, hvad vi kan, men vi kan godt mærke, at vores forretning er altså gear til at køre så meget omsætning igennem så hurtigt her. Vi har ikke nogen til kundeservice, så jeg sidder og pakker alt, hvad jeg kan, og så går jeg ind og tager alt kundeservice. Og hvad sker der, når man kører så mange ordre igennem, så kommer der også mere kundeservice. Mega kedelig vlog. Jeg har ikke tænkt mig at lave et eller andet bare for vloggens skyld, så det er altså bare møde ind, pak, hjem i seng. Møde ind, pak, hjem i seng. Jeg håber, jeg kan lave en lidt sjovere vlog næste gang. Vi har en planlagt til december, så det bliver lidt mere underholdende end det her. Men jeg har lige hurtigt kørt en runnerrute. Det er, hvis en kunde har købt en vare, eller flere af den samme vare. Det kan være, kan man se det heroppe på, 3 blæer eller 1 potetrimmer, eller hvad ved jeg. Så kan man bare scanne stregkoden over på pakkemaskinen, og så kommer der et label, der passer til. Så den pakker jeg lige hurtigt, så vi lige får nogle ordre ud her fra morgenstunden af. Hvis vi lige kan stoppe den her, det var til Sverige. En svensk ordre dog. Så, når der skulle komme container, så skal vi over og tømme en 40-fods container. Perfekt timing, lige under Black Week dog. Nå, den tømmer ikke sig selv. Ses derovre. Hold da kæft, mand. Da. Hold da kæft, det er sgu toppen. Skal der bare tømmes. Er der 2 forskellige farver grøn? Nej. Og der er en pink og grøn. Upti. Så blev vi sgu færdige. Jeg ved ikke, hvad klokken den er nu. Det bliver ikke nemt at plukke dem her. Jeg tænker, at inden jeg kan gå hjem i dag, så skal jeg lige have oprettet nogle af de nye varer. Jeg ved ikke lige, hvornår jeg bliver færdig med dem nok til midnat eller sådan noget, så det bliver en lang dag i dag. Jeg tjekker ind senere, måske. Hej. Klokken er 9. Jeg er færdig. Jeg kan snart ikke mere.
Drengene er fuld gang med at pakke det, de pakker til kl. 10 i aften. Vi er alt for langt væk i tid. Vi har pakker på i søndags, der ikke er sendt endnu. Det er fuldstændig galt. Fandme ikke noget værre end at give en dårlig service, men ja, der er ikke så meget andet at gøre. Men jeg går lige færdig her, og så tror jeg, at det er fedt. November er slut, det er den 1. oktober. Vi havde et mål, der hed 3 millioner kroner omsætning i november, og det må man sige, vi kom over. Fuldstændig vanvittig måned. Vi har 1017 åbne ordre nu, så jeg er på lært at pakke. Jeg var til klokken 7 i går aftes, og jeg er mødt ind her klokken 4:15 eller sådan noget i morges. Og 70% af mit lager er syg. Så det er jo sådan, der skal ske, når man har så travlt, som vi har nu. Kæmpe måned. Lidt ambivalent følelse, når man er så langt efter og giver kunderne så lang leveringstid, men stadig vanvittigt fedt. Jeg føler lidt, det var et ryg mod næste niveau, når vi kommer godt stykke over 3 millioner. Det var Black Friday og november 2023. Tusind tak, fordi I kiggede med. Vi ses.